Lang läuft mit, Lang kriegt den Ball und wird dann geschubst. Pfeife bleibt stumm von Dingert. Oh, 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 oh. Es gibt keinen VAR. Das sah zumindest aus der Distanz nach einem Foul aus. Hier noch einmal, also der Schubser gegen Michael Lang. Aus dieser Perspektive schwierig zu beurteilen. Dann wurde er auch noch am Fuß getroffen. Eieiei, da haben sie Glück, die Kopenhagener, dass es hier keinen Elfmeterpfiff gibt. Der Schubser war nicht besonders stark beim 1:4. Hier noch einmal, wir kontrollieren. Perfekt getimtes Zuspiel von Amdouni auf Zekiri. Besser kannst du den Mitspieler nicht lancieren. Und Zekiri müsste da mehr aus dieser Situation machen. Schiebt den Ball zwar kontrolliert am Torhüter vorbei. Richtig negativ på et tidspunkt. Det er godt, det her Miller bliver fri af Slimane. Forsøger at gå udenom Hekheim. Hekheim ind på kroppen. Miller. Og desværre. Straffespark til FC Basel. Det så tyndt ud. Det så voldsomt tyndt ud. Og den tyske dommer løber lige bag ved ham. Det er jo ikke et straffespark. Og der er skub. Ej. I ryggen på Liam Miller. Der fejrer det her straffespark. Dommeren står lige bagved. Okay. Ja, så fik de i hvert fald det straffe. Den er den tyndeste, jeg har set. Det der. Det er et gult kort for film. Ja, nu kommer jeg til at sige skub i ryggen på ham. Det var vist mere en berøring. Ej, det er flovt. Flovt, tysk dommer. Mod FC Basel. Og kan ikke gøre det her på straffesparket. Sendt højt op af Fabian Frey. Hermansen er derude. Man kan ikke nå op. Det er jo voldsomt godt eksekveret. Tordner den jo bare op i nettaget, ude i siden, altså. Der er ikke en chance. Han er mere pinligt berørt over det dommerarbejde. Altså, han løber lige bagved. Han er ovenkøbet 3 meter fra situationen, at han kan finde på at fløjte sådan et straffespark. Og så fik de endelig scoringen FC Basel. Men det skulle også være via et straffespark, at den endelig blev opsat. Og helt lige på St. Jakob Park. Sted. Her måske et brud i overtal. Kvistgården. Slimane. Hedlund er med. Sammen med Kravis. Kvistgården ved selv. Hedlund. Han ligger og lurer på den. Kvistgården med afslutningen. Ja, det er jo en stor chance. Han kommer alene igennem, men trækket forbi for Kvistgården bliver lige en tand for lang. Men det er jo bedste mulighed. Ja, præcis. Og det er en rigtig fin mulighed. Bryder bolden højt. Kommer faktisk 4-2. Kvistgården igen. Kan han få lagt den til rette. Ind i banen. Det gør det her. Ja! Oi! Den her gang sat den for Mathias Kvistgården. Og endnu en gang kommer han på tavlen i en europæisk kamp. Og det her, det er en super vigtig en af slagsen. Der brugte han lige den første chance på at skyde sig varm. Det er jo fremragende eksekveret. Og det er jo det her med lige at have lavet løbet lige inden, ikke? Hvor han ligesom, hvor han går ned i banen, ned til sin venstre fod. Så truer han lige med det at gøre det her. Det gør lige whoop, så kommer forsvaren lige på fejl fod, så ind i banen, og så trykker han den mod langhjørn. Har en genial afslutning. Elsker det. Der er så meget snak om, at Brøndby de mangler målscorer. Men Kvistgården, Djukovic i de her europæiske kampe. Så opstår der noget i dem. Jo, men jeg når da også lige at være ærgerlig over det træk, han tager ned til sin venstre fod, at det skal være på 10 meter. Altså, det skal også for Brøndbys vedkommende. Godt et minut tilbage. Hjørnespark igen fra Fabian Frey. Han får en ny mulighed. Oha, vi har snittet den forkerte vej. Miller. Og det er der en mulighed. Hermansen desværre. Det kender han ude ved stolpen, Mads Hermansen. Den træfsikkerheden. Ja, Zekiri er stor her. Og lige akkurat nok til at overliste Brøndbys målmand. Ej, så tæt på, at vi endelig kan være fri af den her første halvleg. Men så får Basel scoret igen. Der er heller ikke pres på boldholder, står og kigger, og så kan der bare komme et fuldstændig uhindret indlæg.
til ballon, som bare står og kigger, og så tillader et fuldstændig frit indlæg. Ja, det er flot hættet ind. Men hvor er det da ærgerligt. Og unødvendigt. Manden, som blev hentet i sidste uge med sit første mål for FC Basel, Andy Sakiri. Svartsager på Brøndby's spandandel i 3 mod 6 lige nu. Døje og en skudmulighed, og Hermansen har paraden klar. Den er en heldigvis styr på Hermansen inde i kassen. Der er et hjemmehold, der har løftet niveauet. Ja, det er det jo klart. Når du får nogle afslutninger på mål, og du får de her hjørnespark, jamen så får du også den her 12. mand. Døgn sparker Jørgens Bak nu. Der har været Frej tidligere. Der kommer Frej. Ja, der har han friskivet Mads Hermansen, tror jeg, hvis den er inden for rammen. Ja, eller så har han bare set den. Nej, den er langt forbi. Den er 5 meter forbi. Okay. Schimper, der ikke er helt tæt på ham. Radosevic, og den brækker den lige. Fantastisk redning af Hermansen. Det er et super spark, det her, der brækker ud af. Og Hermansen gør sit arbejde her. Ja, det er jo et herligt spark fra distancen. Men altså også en stor redning. Ja, der er tændt op i gryden her. Bjørn Frey, han har spillet foran sig. Stikker den her ind mod Miller. Dufter lidt af offside den her, men det er ikke vinket. Og lige ind på Hermansen. Der lignede en kæmpe offside. Han står i vejen for meget, Mads Hermansen. Vigtigt det her. I og med fladet, det bliver nede. Ja, det er en stor chance. Fuldstændig ret i. Juf, der har sparket på overlæggeren i den her kamp. Sikkert ind. Modsat Mads Hermansen. Første Brøndby-skytte. Og i Jens har stangen ud. Og så er det Basel, der fører. 1-0 efter første runde. Ja. Og i han har handskerne på, Hermansen. Skal stå for presset her. Ej, han piver den over. Oha. Han stod ikke for det. Nej, det gjorde han ikke. Det er jo også en ung spiller, der ikke har ret meget førsteholdserfaring. Og man kan se følelserne helt ude på tøjet. Er klar til at sparke det næste spark. Ja, så skal vi have et Mads Hermansen mirakel nu. Eller så er det slut jo. Og det gør han, Hermansen. Salai forventer, at der... Og der kommer der heldigvis også endelig en bold, der passerer hits. Og så skal vi helst ikke have en scoring her. Fra Marlis, så det kommer der desværre. Så er Brøndby ude. Nej! Den er desværre ikke sparket med særlig stor kraft af Peter Bjur. Og så vender det ind med holdkammerater til Marvin Hitz. Tre brændte straffespark af Brøndby. Ender med at give